Så derefter, så kan man faktisk, så når man putter dem alle sammen op i sådan en si, så skyller man dem lige med varmt vand, og så putter dem op på en pande, så kan I riste dem. Og når de så er færdigristet, ved I jo, så det smager. Så smager de af chips. Det gør jeg. Hvis jeg lavede sådan nogle der, og I smagte dem, og I smagte dem, og I ikke vidste, hvad det var, så jeg ved ikke, om jeg tør. Hvis du ikke tør, så gider jeg ikke åbne. Jeg tør godt. Jeg bliver nødt til det. Ja, seriøst. Jeg tør selv. Det er jo kraftigt lækkert. Du vil ikke have en saffe. Og så skal jeg Nej. Er du sikker? Ja. Tag bare en god. Nu skal jeg en kraft med også film. Hvordan skal jeg det? Du kan jo kun at tage en, jo. Ja, jeg tager også kun en, men jeg tør ikke mere. Hvad siger du spiser? Det kan ikke få en op, mand. Nej, jeg fik 2 efter. Den går hele magt. Så smid lige den der anden ned i. Den er jo ikke. Det er bare skin. Hvorhen skal man spise den fra? Du tager den bare helt ind i munden, og så tykker den. Det æder mig sgu da indenfor, mand. Du kan se, det smager ikke af noget. Det smager ikke af noget som helst. Overhovedet ikke. Tak for smagen. Smag